Nej, du må ikke gå over stregen. Jeg tog noget af de lyse. Der. Du skal fiske. Kun når vi er færdige. Vær forsigtig med den. Maja Benedikte vil godt fiske. Maja Benedikte vil godt fiske sammen. Ja. Vil du også? Maja Smilla vil godt fiske sammen. Ja. Vil du godt fiske sammen med mig også? Har du fanget en Okay, trøje? Digte vil også fiske sammen med mig. Jeg tror, der er fanget. Nej, der er 3, der er fanget. Okay, så laver og næste gang, når jeg fanger en trøje, må vi se. Ja! Lad os se! Må jeg se? Må jeg se? Nu er den kommet ud. Jeg kan se min trøje! Jeg tror, det er lille blad med noget på. Og må jeg se? Nu går jeg ikke og fisker mere. Jeg holder den bare i lang tid. Okay. Der kommer en haletud. Nej, der er en idé, Jens. Jeg er ikke lige at komme. Der var en søjle her. Nej, jeg kommer. Du er sur på mig. Lige så fangede jeg en, men nu er den hoppet væk. Se, der var der ikke helt. Har du bananer? Åh, hvor dejligt. Vil du åbne min? Du får en masse muskler. Pas nu på, at du ikke taber det, Digte. Ikke også? Jo. Jeg vil være rigtig sød, jo. Det kunne jeg godt tænke mig. Det kan du gerne godt. Vilma, skal du have de her åbnet? Pizzabrød. Hvor mange er det? Det åbner lige. Ved du hvad, så går det slet ikke, så bliver de ædersplintrende ture. Men der står lort på. Pernille! Pernille, se! Fantastisk. Pernille! Ja. Kommer nu. Er I blækø derovre? Kan du se alle dem, som kan blæ? Så kan du også stille din ned. Må jeg høre? Er der flere, der skal tisse? Nå, Digte, så vil jeg være dig. Så må du gå ud og lege. Ligger du godt? Er der flere, der skal tisse? Jeg har tisset. Så kom. Ja. Har du tisset på et træ? Det er godt, Laurits. Eller Marie. Og godt. Tut.
Dorte er på jagt efter en sno. Ej, ja, det er helt vildt. Kan I huske vejen ned til Ønsketræet? Ja! Den der. Ja, det er rigtigt. Jeg vidste den rigtige vej. Så går vi. Nej, det var den. Det var nemlig rigtigt. Det var nemlig rigtigt. Jeg tror, jeg skal holde hånden. Det er i orden. Hvad hedder ham der? Han hedder Noah. Der faldt dernede. Gjorde du det? Olina! Ja. Du skal bare give mig. Har du lagt rygsækken? Har du lagt din rygsæk? Nå, skal jeg hjælpe dig ind i hullet? Er det lidt svært, synes du? Det her, du kan nemlig godt. Prøv at se her. Så tager du det ene ben først, og så derop, så venter du der, så kommer jeg og tager dig heromme. Ja, yeah. Hallo. Så skal du huske at ønske noget. Et eller andet hyggeligt. Dorte. Så hopper du. Men Dorte. Så. Yeah, husk at flot. Den har noget andet på. Ja. Selvfølgelig kan du. Du skal bare hjælpes lidt, ikke også? Kan du nemlig godt? Dygtig. Jeg faldt ned i det. Så hopper du. Nu er vi helt nede, og nu skal vi passe på. Nu er vi helt nede. Starten er helt nede. Og nu er vi oppe af skolen. Hvornår er der en krokodille? Det er jo dem, vi skal holde øje med. Du kan se, derovre er faktisk en kat. Der kunne det godt være. Hvorfor er der ikke noget vand? Nu skal vi have fint også. Hvad siger du? Hej. Hej. Helt op på djævlebakken. Er du